Hej og velkommen til Swing Couples på min iPhone. Nu er det bare lige en første video, jeg bare lige vil prøve at se, om det vil blive til noget og se noget interessant. Og det her skulle være et ret lortespil. Jeg har spillet sådan 5 og 10 gange før, så slettede jeg appen med rekord sådan 1 eller 2, og nu har jeg downloadet det igen. Jeg kan overhovedet ikke snakke. Igen. Så nu skal jeg rode mig ud af det her lort. Shit. Fuck. What? Fuck. Det er jo ordentligt svært. New best. Get ready. Tap. Go. Fuck. Det er over. Fuck. Come on, yeah. Fucking. Go. Okay, jeg skal op på 10. Det kan ikke være svært. Fuck! Hvis jeg ikke snakker så meget, fordi jeg koncentrerer mig bedre, når jeg ikke siger noget. Go. Ja. 2 3 4. Fuck! Man. Det har været en Flappy Bird, ny rekord. Der var der lige en snapshot. Shout out to Doggy Ed. Oh my fucking god. Kom så. Hvad er det der er for neden af den? Det ligner sådan en røvhul. For helvede. Jeg kan fucking ikke finde ud af det her lort. Get ready, tap. Kom så. Kom. Hvorfor fuck skal det være så fucking svært? Kan den ikke bare lære at flyve lige ud, i stedet for at den skal dreje til en side? Alt går vel. Der skal også lige være de der lortehammer. Go. Fuck. Man når ikke at trykke den. Det tager så lang tid, før den vender om. Get ready, tap. Kom så. 1 2 3 4. Fuck. Okay, i stedet for at sætte mål som 10, så lad os sætte mål som 5. Inden jeg dør. Okay, nu tager jeg den bare helt roligt. Fuck, mand! Jeg ramte den fucking ikke. Okay. Helt roligt. For helvede. Okay, 3 gange mere. 3 gange mere. Wow. Fuck. Okay. Anden sidste forsøg. Ja. Jeg kan mærke, vi får 5. For helvede, de der hammer går også fucking langsomt. Okay, sidste forsøg. Nu kommer den. Jeg kan fornemme det. Jeg tror ikke fucking flyve ind i de lortehammer. Go. 3. Der er mange ting, jeg kan koncentrere mig. Ja, mand. 5. Yes. Det var også på sidste forsøg. New best. Man, så skal jeg prøve for 10. Nå, men tak fordi I lige vil stå med på det her. Og selvom vi har sådan 11 subscribers, og jeg er ikke sikker på, hvor mange der følger med, så skriv lige i kommentaren, hvis det er sådan noget, jeg vil se mere af. Og nogle andre spil, I kunne tænke jer at se. Og tak fordi I så med. Og vi ses i vores næste video.